Vi kører. Ja. Vi kører? Ja. Kære søster og svoger. Kære Inger og Erik. Kære Inger og Erik. Hej Inger og Erik. Kære Erik og Inger. Kære Inger og Erik. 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 Tillykke med diamantbrylluppet. Håber I har den hyggeligste dag med jeres unikke familie. De kærligste hilsner fra os. Vi ønsker jer tillykke med diamantbryllup. Vi holder faktisk slet af jer. Når vi besøger jer, så får vi ualmindelige slatten grøntsager fra haven. Og vi bliver heller ikke ret længe. For det er jo umuligt at få nogle ting at vide af jer, der er så uvidende om alt. Her er en hilsen fra Sørge, og det er fugtigt i dag. Det er faktisk regn. Tillykke med dag på torsdag. Vi glæder os. Hjertelig tillykke med den store dag. Og alt godt frem er rettet. Og tak for alle de dejlige timer, vi har haft sammen. Og held og lykke fremad. En hilsen fra Tommerby. Kan I have en rigtig god dag. Vi ses senere. Hej. Tillykke med diamantbrylluppet. Kære Inger og Erik, tak for rigtig mange gode minder sammen med jer. Tak for spil. Tak for hyggelig samvær. Tak for mange gode snakker. Og rigtig mange gode rejser. Og rejseholdet vil hermed ønske jer rigtig stort tillykke med diamantbryllup. Kære Inger og Erik. Hjertelig tillykke med jeres diamantbryllup. Kære Inger og Erik, tillykke med diamantbrylluppet. Håber I får en fantastisk god dag. Og vi er meget glade på jeres vej. God fest og godt gået. Tillykke, tillykke. Kære Erik og Inger. Hjerteligt tillykke med jeres diamantbryllup. Vi håber, I får en rigtig god dag sammen med jeres kære familie. Mange tak for sidst. Vi satser på at mødes med jer her på Trappergårdsvej en gang sidst på sommeren. Endnu en gang hjerteligt tillykke med de 60 år sammen. Jeg har lovet at hilse fra mine søskende og deres familier, og I må endelig også hilse alle jeres kære. Hjerteligt tillykke, Inger og Erik. Kære Inger og Erik. Et rigtig stort og rigtigt hjerteligt tillykke med jeres diamantbryllup. Jeg har altid syntes, at I er to dejlige og kloge mennesker. Og jeg glæder mig altid over at skulle se jer og være sammen med jer. Og jeg håber, I får en rigtig dejlig dag. Hej hej. Kære Inger og Erik. Hjertelig tillykke med jeres diamantbryllup. Godt gået. Vi ønsker jer den dejligste dag sammen med jeres nærmeste. Ses snart. Kærlig hilsen fra os. Kære Inger og Erik. Hjerteligt tillykke med jeres diamantbryllup. Vi ønsker jer en rigtig god dag i morgen. Det er jo helt fantastisk at holde sammen i 60 år, og nu også mere. Hjerteligt tillykke ønsker Inger Og Sigge. Kære Inger og Erik, I får også lige en hilsen med her fra mig. Hjerteligt tillykke med jeres diamantbryllup. I ønskes alt det bedste fremover. Og så vil jeg glæde mig til, når vi mødes ude i Sønderbjerg. Det er altid hyggeligt at være sammen med jer. Knus fra mig. Hej bedstemor og bedstefar. Tillykke med jeres diamantbryllup. 60 år. Det er godt nok en del. Håber I får en rigtig, rigtig god dag og en rigtig, rigtig god fest. Jeg er ked af, at jeg ikke kan være her, men det er den sidste weekend på EPOS, så ja, der er en masse ting planlagt. Men jeg håber, I får en rigtig, rigtig god dag. Og 60 år. Keep it up. Vi ses. Kære Inger og Erik, hjerteligt tillykke med jeres diamantbryllup. Ja, det er mange år siden, vi mødtes første gang. Det var faktisk den 9.2.1985. Der var jeg inviteret til en jobsamtale på Store Jønneberg. Og du sagde med, Erik, og jeg følte helt fra den gang, at vi snakkede rigtig godt sammen og havde en god kemi sammen. Og ja, vi har jo
holdt det ved lige i næsten 40 år. Det har været en god tid, og jeg glæder mig stadigvæk over, at vi kan holde sammen. Vi har jo vores driftsledermøder, hvor vi mødes en gang om året, og det håber jeg, at vi kan fortsætte med i rigtig mange år. Jeg håber, I må få en rigtig hyggelig og god dag sammen med jeres familie. Hilsen her fra Sønderjylland, Ruth og Ove. Rigtig hjerteligt tillykke med dagen, og jeg ønsker jer alt godt fremover. Tak for mange hyggelige timer sammen, og tak også fordi I altid er søde til at hjælpe mig. At livet, det er livet værd, på trods af tvivl og stort besvær, på trods af alt det, der smerter. Og kærligheden er og bliver, og hvad en hele verden siger, så har den vores hjerter.